Fra mikro til makro. Jeg har talt om mikroskopisk diffusion. Det var den her random walk model, som ligesom gav en god beskrivelse af diffusion set på mikroskopisk eller på enkeltmolekylniveau. Og så har jeg talt om makroskopisk diffusion, som handlede om diffusionsligningen Fick's anden lov. Men pointen er jo, at man gerne skulle prøve at forbinde det mikroskopiske til det makroskopiske. Og her er ligesom et eksempel på første gang, det ligesom skete, hvor man kiggede ikke på diffusion af et lille molekyle, men på den brownske bevægelse, så det var startet med græspollen. Man observerer igennem et mikroskop græspollen, som bevæger sig rundt i en væske, og den bevæger sig fuldstændig mærkeligt, fordi det bliver ved med at bevæge sig først til den ene side, så til den anden side, så til den tredje side, så lidt frem og så lidt tilbage, så hurtigere, så langsommere. Så det er i virkeligheden en ret mærkelig bevægelse, som ligesom er forsøgt skitseret her i det her figur. Ikke? Det skal man forestille sig, det her er sådan et pollen, som ligesom får skub af de forskellige, og vi ved jo godt, hvad der sker, det er jo molekylerne, der skubber til dem, og så bevæger den sig sådan på en ret underlig vej igennem, og det er så det, der hedder brownsk bevægelse, som i virkeligheden bare er diffusion, men som har fået navnet brownsk bevægelse, fordi at det var Brown, der observerede de her pollen, der kunne bevæge sig rundt. Og så skal man så prøve at se, hvad er det egentlig, der foregår der? Hvordan kan man prøve at beskrive den bevægelse, som det der pollen, hvad der sker med det pollen her? Og der skal man jo så, have fat i sin klassiske mekanik. Jeg har ikke haft så meget klassisk mekanik, men her er lige en enkelt slide, hvor man prøver at se på hvad er det egentlig for nogle kræfter, der skaber bevægelsen der, ikke? Og den model snakker her om, at når man bevæger sig igennem en væske, så mærker man noget friktion. Og der er også en kraft, der driver en fremad. Og den bevægelse, man har, den bevægelse, man kan observere i mikroskopet, det kommer fordi, at de her to kræfter, de har fundet en balance. Der er et minus her, et negativt fortegn, der ligesom der indikerer, at den kraft, der driver dig frem, og den kraft, der giver dig friktion, altså modstand, de virker modsat hinanden. Så hvis man ligesom har et billede af, hvad de to kræfter er, så kan man sætte dem lige hinanden og få en model for, hvad det egentlig er, der sker med den der pollen, der bevæger sig rundt. Og friktionskraften, det er jo det, som man i fysikken kalder for en ikke-konservativ kraft, en, der ikke har energibevarelse. Den energi, der er, den vil, hvad kan man sige, i ens bevægelse, den kinetiske energi, den vil langsomt forsvinde efterhånden, så man bliver bremset af friktionen. Og den simpleste model for friktion, det er, at den virker modsat ens bevægelse, det vil sige minus, og så v skal være hastigheden, den hastighed, man bevæger sig med. Så jo hurtigere man bevæger sig, jo større friktion oplever man, og det virker som modsat, og så er der en faktor F her, som virkelig har noget at gøre med aerodynamik. Ikke? Hvis man har den rigtige facon, så vil ens friktion, eller den friktion, man oplever, ikke være så voldsom, som hvis man står helt på tværs af bevægelsesretningen. Så der er nogle geometriske overvejelser, som ligesom alt sammen er foldet ind i den her konstant F. Og det har vi så skrevet på den her måde. Det er jo hastigheden af den her pollen, men vi har jo ikke talt så meget om hastighed i diffusionssammenhæng. Her vi har talt om flux og om koncentration. Og hvad er flux? Det var jo noget med, hvor bevæger molekylerne sig hen, men flux kan faktisk skrives som hastigheden af et molekyle et givet sted gange dens koncentration. Og det giver så fluxen, så hvis man i stedet for tager fluxen og dividerer med koncentrationen, så svarer det til den hastighed her. Så det er ligesom en begrebsmæssigt relativt simpel udtryk for friktionskraften. Så det var den ene side i den her balance heroppe. Og så skal vi prøve at se, hvad er det for en kraft, der driver molekyler frem, når de diffunderer. Hvad er det for et skub, de får? Og det er jo så kræfter er tit givet som minus en afledt af en potentiel energi, så det her er en slags potentiel energi, men det er en særlig slags potentiel energi, det er det såkaldt kemiske potential. Og det har I ikke hørt om i termodynamikdelen af kurset, men det er meget tæt på, at I har fra det kemiske potential svarer til den afledte af gipsfri energi med hensyn til antal partikler. Vi skal ikke gå ind i alt for store detaljer, men pointen er,
at via udtryk for gipsfri energi og entropien og entalpien, så kan man faktisk skrive den afledte her, det kemiske potential, så kommer noget temperatur ud, men så kan man også udtrykke det i termer af koncentrationen og den afledte koncentration. Så her er en koncentrationsgradient, som er med til at drive en frem. Så det som den kraft, som driver en frem, er ikke hvad kan man sige, den stammer ikke fra entalpidelen af det kemiske potential, den stammer fra entropidelen. Det er godt at blande sig, og derfor er det godt at bevæge sig imod en entropi eller en koncentrationsgradient. Det kan man selvfølgelig gå mere i detaljer med, hvis man har brug for det, men lad os bare holde her, og så konstatere, at det giver også et udtryk for drivkraften, eller den kraft, der skubber på, i termer af koncentrationen. Så hvis man sætter de her to kræfter lige hinanden med det minustegn, der står her, så har man et udtryk som det her, hvor fluxen af molekyler viser sig at være proportional med koncentrationsgradienten, og så er der et negativt fortegn. Og så er der de faktorer her, som den faktor her, som er bygget op af det temperaturen, som kom fra den drivende kraft. K er Boltzmanns konstant, og når det bliver ganget på en temperatur, så har man en energi, som man tit vil kalde for en termisk energi. Og så var der den her aerodynamiske faktor F, som kom fra friktionen. Og hvis man tænker tilbage på sådan den makroskopiske definition af hvad diffusion egentlig var for noget, så kan man måske huske på Fick's første lov, og der var jo netop noget med, at fluxen var proportional med koncentrationsgradienten med et negativt fortegn, og så kaldte man den proportionalitetsfaktor, der stod, den kaldte man for D, altså for diffusionskonstanten. Så her, med de her overvejelser om den brownske bevægelse, så har vi faktisk fået et udtryk for diffusionskonstanten ved hjælp af den her aerodynamiske faktor for hvad det nu er, der diffunderer rundt. Det kunne være det her pollen, der var på billedet, og så den termiske energi. For at tage et simpelt tilfælde med en kugle, der kan man faktisk sige noget mere om den her, aerodynamiske faktor, hvis man laver noget fluiddynamik og nogle ting, så kan man overbevise sig selv og hinanden om, at F det bliver så til 6pi gange eta gange R, så hvis det er en kugle, så er radius af kuglen, og eta det er viskositeten af den væske, man bevæger sig rundt i. Det er jo noget, man må få fra en tabel af en slags, ikke? Men viskositet, det handler om, hvor tykflydende noget er. Så hvis man har høj viskositet, så er man meget tykflydende. Det kunne være en sirup for eksempel. Og hvis man er tyndflydende, vand er relativt tyndflydende, så har man lav viskositet, og imellem vand og sirup, der kunne man for eksempel sige, der er måske olie, så har olie en viskositet imellem vand og sirup. Så det er jo for en simpel model af det, der diffunderer rundt, så kan man, hvis man ved noget om viskositet, størrelse og temperatur, så kan man faktisk regne diffusionskoefficienten for en kugleformet objekt ud. Jeg har sat Albert Einstein ind her, for han var faktisk den første, der udledte den her sammenhæng imellem konstanterne her, og så viste, at det var et udtryk for diffusionskonstanten. Og et af hans berømte papers fra 1905, der brugte han det til at vise, hvordan man ved hjælp af eksperimentel data for Browns bevægelse kunne regne Avogadros tal ud, og sådan indirekte vise, at atomer og molekyler de faktisk findes. En anden forbindelse mellem det mikroskopiske og makroskopiske inden for diffusion, det er jo at forsøge at regne hastighedskonstanter ud for reaktioner. Jeg vil godt advare lidt imod det afsnit i bogen, for der er en del problemer. Der er nogle af udtrykkene, som har de forkerte dimensioner, altså de forkerte enheder, sådan noget som, det skal vi nok ikke bruge for meget tid på, men der var en opgave på en uge selv, hvor jeg sagde, at vi kan bruge det her udtryk, hvor kollisionsradius, det er summen af de to størrelser, der kolliderer, og så forestiller vi os, at vi sætter et molekyle af A ind i centrum af et koordinatsystem, og så holder vi fast i det ene molekyle, og så forestiller vi os, at hele verden sådan ligesom diffunderer rundt om, og så holder vi øje med, hvor tit der kommer et molekyle B og rammer,
og det kan ligesom sige noget om, hvor tit at A og B kolliderer. Så kollisionsradius, det er summen af radius af de to, og en diffusionskonstant, en effektiv diffusionskonstant for den her diffusionsproces, det er jo så summen af de to diffusionskonstanter. Og så vil C her med en streg henover, det vil så være koncentrationen af det molekyl, vi ikke holder fast, altså B, men det er jo så, stregen betyder, at det er antal molekyler per volumen, man skal have med. Så det skal man ligesom have styr på enhederne, men det har I prøvet på usedlen, og så tror jeg, at vi skal lade det blive ved det med det her udtryk i hvert fald.